jo, hun havde tjenestefolk. Ja, ja. Nu er det de blå, der bliver for langt. Det er helt træt nok. Kan vi snart gå til noget andet? Jo, Jakob. Gør mig en tjeneste, når I nu trækker i kanonen. Lad være med at løbe over til den anden kanon derovre. Bliv stående på jeres pladser og lad toget køre i jeres hænder. Kanonen skal nok komme ned til jer. Og I skal ikke lige træde på de andre tog. Nej. Og så siger vi, kanonen fra bord. Halløj. Halløj. Og så trækker vi. Kom så. Træk. Kom. 2,8 tons. Det er ikke noget. Lidt mere i dag måske. Ja, kom nu. Kom. Ja, 4 minutter cirka af en kanon. Nu skal vi have en kanon tilbage her. Ja, det er godt, I finder ud af, at de har byttet rundt der. Ja, det er godt. Og træd ikke på reden. De andre red. Ja, det er flot. Tak for det. Så blev affyret i løbet af nogle timer. Det var faktisk et skud. 3, 2, 1, 4! Sådan. Sådan. Og den slet ikke drejer rundt, så går I lige lidt tættere på. Hvis I kan se, det hænger slapt ned, så skal I huske at strække ud. Altid sørg for, at de er fint spændt ud, som de er nu, uden de er alt for stramme. Edith, du tager ved her, og så tager jeg ved herover, fordi jeg har større hænder, og så går vi lige så stille ned mod August. Okay, du må gerne begynde at dreje igen, August. Træk lidt tilbage. Træk lidt tilbage. Og træk lidt tilbage. Kom så. Altså endeløst, altså er det ikke? Jo. Hvad var det, der gjorde? I har gættet det. Ja. Hvad var det, der gjorde? Johanne prutter konstant. Konstant, hele tiden. Ikke? Altså det er jo hele tiden, det er det samme, ikke? Godt, hvem er det fra jeres hold? Ja. Og? Ja, okay. Er du startet? Johanne. Cykler. Cykler. Uden sæde. Nøgen.
Har hun hul i bukserne? Cykler. Hun slår sin numse. Skal tisse. Cykler. Johanne cykler Ja, det var godt. og skal tisse. Og tisser. Og får Og tisse. tisser i bukserne. Mens hun tisser. Tisser i bukserne. Men kommer til at tisse i bukserne. Jeg kan godt mærke, at mor hun strikker i. Kan man? Man kan stå bagved den. Sparke. Ej far, din iPhone er god. Ej, hvor nuttet. Bare din skærm. Det ligner sådan en lille Bambi. Hej. Er der andre dyr herinde? Kan vi ikke godt De går til den, men den er ikke sulten, den der. Ja, Black, det er du ikke glad for, hva'? Så. De går til den. August, er det sådan der, de spiser den? Ja. Det kan det godt lide. Det var lækkert. Så, nu er der en, der render med det. Det gør hun altid. Høj, der kan range over den. Ja, kom her. Her er lidt... Ja, det er super. Hej, glemt jer. Hold da sindssygt. De går til det. Det må man sige. Nå, kommer den igen, den der slappe. Nu er de alle sammen. Nej, nu tager den igen. Den tager den igen. Der er også en der, det var en. Må vi ikke se. Ej, Blackie. Kan du kende forskel på dem? Ja. Værsgo. Du skal komme over med mig. Kom herover. Thôi, bắt nhau nó over.